Jeg er ved at strikke et par strømper i restegarn. Det her det er overhovedet ikke restegarn. Det er de der miniskeins, som der er super populære lige nu. Det har det været længe. Rigtig meget til sjaler og rigtig meget til strømper. Jeg er ved at strikke strømper. Og normaltvis, når jeg strikker sådan noget lidt på slum, så bruger jeg jo magiske nøgler og vikler magiske nøgler og splitsplicer. Spytsplicer mit garn. Men med strømpegarn, der er det bare ikke super godt at splice. Og jeg gider heller ikke at strikkehæfte, faktisk mest af alt, fordi jeg strikker rib. Jeg hader at strikkehæfte i rib. Så jeg vil vise, hvad jeg gør. Jeg strikker simpelthen to tråd garn sammen, der hvor jeg vil hæfte, og så strikker jeg over 8 masker. Det betyder, at man herinde på vangsiden jo kan se, der hænger nogle snore her, eller nogle tråde. Og dem lader jeg være præcis så lange, for så er jeg 100% sikker på, at de ikke vil travle op. Og nogle gange så kan jeg også godt finde på at åbne dem sådan lidt. Det plejer jeg faktisk at gøre efterhånden, som jeg strikker. Men jeg har set tv imens, så jeg har faktisk ikke gjort noget. Så det er sådan et lille tv-strikkeprojekt. Jeg skifter bare sådan lidt, når jeg synes, og jeg strikker lidt i halvmørke. Så jeg kan heller ikke se, hvad jeg sådan rigtig laver, og det er det, der gør det så super tilfældigt. Og så kan I se her, der ser det ud som om, at det er sådan lidt for tykket, og det er svært at se, eller det er let at se, der er skiftet farve. Prøv at se her, det er bare fordi, den her den ikke er blevet strammet endnu. Så jeg lige strammer den, se, så forsvinder mit bump. Det er faktisk slet ikke til at se, hvor der er blevet skiftet farve, men nu vil jeg lige vise, hvordan jeg gør. Noget af det, jeg synes, der er rigtig vigtigt, når man skal skifte farve her på sit resteprojekt, det er, at man ikke skifter farve ved omgangens start. Jeg har fundet en ny farve her, og det er lidt forskelligt, hvornår jeg skifter farve. Men jeg vil sige, fordi jeg strikker rib, så skifter jeg altid på en ret maske. For jeg synes, det er træls at skifte på en vrangmaske. Jeg lader min anden være sådan der. Hvis du er lidt i tvivl om, den holder, så kan du bare lade den være længere, og så kan du stusse den senere. Heller at den er for lang, end den er for kort. Og så går jeg bare i gang med at strikke med begge tråde. Og den første maske, den vil føles sådan lidt wonky. Du går bare tilbage, og så hiver du bare lidt i garnet. Du så, jeg tog lige fat i enden, hiver lidt i garnet, strækker lidt ud med fingeren her, strammer op i garnerne, og så er du klar til at strikke. Jeg strikker over sådan et sted mellem 7-8 masker, ikke mere. Og nu er jeg jo strikket over 4, 5, 6... 7 og 8. Og så har jeg lige den sidste maske her. Min 9. maske på pinden, den strikker jeg lige med den lyseblå, den nye, jeg har sat til. For hvis jeg lægger det fremme nu her, når det er den sidste maske på pinden, så vil den jo højst sandsynligt falde ud. Sådan der. Og så strammer jeg lige lidt op igen. Sup, det gør jeg lidt i det hele. Og så klipper jeg mit garn her. Sådan. Det var den, jeg var færdig med at strikke. Prøv at se her, hvor lange mine ender de er. Og det, man med fordel kan gøre, og det ved du, du kender det her trick her, hvis du følger med, det er at lige få frynset enderne lidt op. For det, der sker med, at når man frynser enderne op her, det gør, at de ikke har lyst til at poppe ud fra retsiden af. Og med tiden vil de begynde ligesom at langsomt at filtre sig lidt ind på bagsiden og lægge sig ind til det strikket. Også selvom det er superwash-behandlet garn, også selvom der er nylon i, så vil de gøre. Fordi her uld elsker uld, og de kan bare godt lide at ligge tæt. Sådan er det. Sådan her. Og så strikker jeg. Jeg strikker lige rundt til her, hvor jeg har mine dobbelte masker her, altså mine totrådsmasker. Så viser jeg lige, hvordan jeg strikker hen over dem. Så er noget til, hvor jeg har strikket med de andre der. Prøv lige at se et farveforløb. Jeg elsker det. Jeg elsker, at Bajkillerik har lavet de her farver her, hvor det bare har det her splash her af alt muligt. Og alle de farver her, de har jo de samme farver i sig på den ene eller den anden måde. Det er derfor, de spiller så godt sammen. Så jeg er nået til mine dobbelte masker her, altså hvor jeg strikket med to tråde. Og det, jeg passer på nu her, nu strikker de to første retmasker. Sådan der. Så I kan se, så hænger de her er lidt store, lidt wobbly, som vi snakkede om før. Så går jeg om på vrangsiden, hiver lidt i det garn, jeg har sat til. Sådan der.
Prøv at se, det bliver det straks meget bedre af. Og selvfølgelig, så længe man har det tæt ind på sig, og er lige der, hvor man strikker, der kan man godt nok se det. Der tænker man, det her, det bliver aldrig godt. Men du så strømpen før, og hver stribe her er et farveskift. Så der er faktisk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 farveskift. Og det, du skal ikke bilde mig ind, at du der med dit laserblik kan se, hvor det er, jeg har skiftet farve. Og hvis du tænker, hey Charlotte, hvordan er det lige, du har fået sådan en sprød rib? Den er jo mega lækker og spændstig. Hvor fast strikker du lige? Jeg er jo en løsstrikker. Jeg strikker overhovedet ikke fast, men jeg har et tip til, hvordan du kan få din rib rigtig lækker. Og den video, den linker jeg lige til her under den her.